Men hemmelige agenter finder altså altid en udvej. Et vindue! Så er det vist Rebets tur. Grib fat, agenter. Så er det op. Tak for turen. Det var så lidt. Det er jo vores job. Missionen er fuldført, agenter. Nå, guf. Ja, guf. Nemlig. Lad os komme hjem. Dun, dun, dun. Det var da noget af et listigt eventyr, hva'? Mon ikke. Meget listigt. Vi finder sjove steder, hvor vi rejser hen. Men nu skal vi ind og have lidt guf. Men vi ses jo snart igen. Hos Backyardigans. Hej, hej. Hej, hej. Ha' det godt. Skal vi ikke gå hjem hos mig? Min mor har bagt kage. Ja, kage. Det lyder lækkert. Har I noget mælk? Du.